Da jeg var tillidsrepræsentant under mit tidligere job, der blev vi en gang om året inviteret til nytårskur sammen med HR-afdelingen for at styrke samarbejdet det kommende år. Og jeg kom til at sidde ved siden af juristen. Så under middagen mærkede jeg pludselig hans hånd på mit lår. Jeg stivnede, og det første jeg tænkte var, så udfordrende er jeg da ikke klædt, tværtimod. Og det irriterede mig bagefter. Men så tænkte jeg, jeg havde mest lyst til at skille ham ud. Men så tog jeg lige så diskret hans hånd og flyttede den fra mit lår over på hans eget lår. Så kort efter, så var den der igen. Rejste jeg mig med en dum undskyldning og sagde, at ja, der var en, jeg skulle snakke med over ved det andet bord. Den jurist satte mig i en penibel situation, for at sige det mildt. Fordi det var jo ham, jeg skulle forhandle med om løn og advarsler og fyringer. Så det var, altså hvordan jeg agerede, det var jo også af stor betydning for mine kollegaers vilkår. Det var jo ikke kun mig selv.